Hej, jeg hedder Carl Erik. Jeg hedder Anders. Velkommen til vores virksomhed, Visannes Hjemgarn Steel & Service. I vores værftdel, der bygger vi nye skibe, og vi servicerer skibe. Og vi går meget op i, at det er med grøn teknologi og fremdrivning. Vi har en stålafdeling, som arbejder meget ind i vindindustrien, hvor vi laver løfter og transportudstyr til. Og så har vi en havneservice-division med store kraner og maskiner og slæbebåde til at lave lastninger, losninger, bakseopgaver og søentrepriser. Kom med indenfor og se, hvad vi går og laver. Goddag, jeg hedder Thomas. Jeg startede som lærling hernede på Hvidsanden Shipyard Steel & Service for 9 år siden og blev udlært efter 4 år. Og for 2 år siden, der blev jeg formand hernede. Det her, det er vores nye model motor, vi skal have lagt i vores hurtiggående skive herovre. 500 heste med turbo og kompressor. Vi har frontmonteret hydraulikpumpe, som vi skal bruge til vores thruster. Og der skal vi jo så have lavet slanger og rør og sat ventiler og så videre op til. Det er lige noget for jer. Hos os kan du blive klejnsmed inden for sort stål eller aluminium. Du kan også blive skibsmontør eller bådbygger. Du bliver en del af en flok på ca. 20 lærlinge, som arbejder tæt sammen. Vi tager ud og sejle, kører markræs, skyder paintball med videre for at styrke det sociale sammenhold blandt lærlingene. Jeg startede jo som voksenlærling herude for 2,5 år siden, og bare at se mig selv lave det, jeg laver i dag, havde jeg overhovedet ikke regnet med. Altså, jeg har rykket mig så ufattelig meget for alle de forskellige ting, jeg har kommet rundt og lave her på værftet. Der bliver lavet en plan for din læretid, så du kommer rundt i vores afdeling. Det betyder, at du prøver kræfter med forskellige opgaver, så du får en bred uddannelse, og vi finder ud af, hvad lige netop du er god til. På den måde får vi dig godt rustet til din fremtidige karriere. Hej, jeg hedder Dennis, og jeg er udlært klejnsmed. Og efter jeg har gået nogle år som klejnsmed, så trængte jeg til nogle nye udfordringer. Hvorefter jeg så blev ansat som projektleder i vores stålafdeling. Og i forbindelse med min uddannelse, der kan jeg udfordre vores kunder på en positiv måde og spare med vores kunder for at give dem den bedst mulige service. Hvis du ikke lige kommer fra lokalområdet, har vi også en løsning på det. Vi har 15 værelser på Hvide Sande Inn, så kontakt os og hør nærmere om mulighederne for at bo sammen med nogle af dine kollegaer. Jeg er positivt overrasket at komme til Hvide Sande. Lige da jeg startede herude, der var jeg indrømme, det var sådan lidt mørkt og koldt og blæst om vinteren. Men når man først kommer herhen og ligesom får sig et lille hjem her, så er det er en af Danmarks bedste byer. Altså det smukkeste landskab, stranden, det er så fedt.